den makrofag udskiller antigen, og så kan T-hjælpecellen genkende makrofagen, fordi der sidder et antigen på dens MHC2, som passer sammen med T-hjælpecellens TCR. T-hjælpecellen bruger CD4 til at tjekke, at det er en makrofag, og ikke en virusinficeret celle. T-hjælpecellen sender signalstoffer til de andre makrofager, som øger deres intensitet, og de sender også signalstoffer til B-lymfocyter. B-lymfocyter laver plasmaceller og B-huskeceller. Plasmaceller producerer antistoffer mod de fremmede antigener. Antistofferne sætter sig på antigenerne på virus og lammer den. Makrofagerne æder virus og dens antistof. T-hjælpeceller aktiverer T-dræberceller ved hjælp af et signalstof. T-dræberceller dræber de celler, der er inficeret med virus. De inficerede celler udskiller virusantigener ved hjælp af MHC-molekyler. T-dræberceller deler sig og bliver til T-huskeceller.